Ja, godmorgen og velkommen til, ja, som jeg plejer at sige, endnu en episode på kanalen Kok Landbrugsforvaltning. I dag er der vi jo snit igen, og det er vist, for halvdelen af det er det tredje slet, og for den anden halvdel af det er det fjerde slet. Og vi havde lige et halvt slet på et tidspunkt, nemlig mellem anden og tredje slet. Eller, det var anden og tredje slet på det ene. Men vi er i hvert fald kommet i gang nu her til morgen. Det er ikke fordi det er verdens bedste vejr, det blæser, og det er overskyet, og det er kommet et par dråber, men ja, det er fandme svært at finde 2-3 i sammenhængende dage med bare sol, så der er ikke andet at gøre. Men vi er i hvert fald kommet i gang nu her, og så kan vi lige filme lidt mere lidt senere. Hvis ikke mere for i dag, nu har det regnet flere gange i dag, når det er lige kommet en by, og ja, det er simpelthen alt for våd græs nu, så vi har lige tånet til marken her færdig, og så er vi sgu nødt til at lige holde for i dag. Der er ikke andet. Så har vi nok snittet lige over 100 hektar siden klokken 8:30 i morges. Så der er lige 200 mere, men det må vi se, om vi ikke kan få i morgen, hvis vi starter tidligt, så det kunne måske godt lade sig gøre. Det der regner vi med, at vi kan få lidt bedre vejr til i morgen. Men ja, det må vi i hvert fald se. Det, vi kører desværre ikke styre vejret. Ja, godmorgen. Så er det blevet dag 2 nu, at vi skal snit. Vi måtte jo stoppe i går ved klok, ja, det var vist 3 eller sådan. Så nu er vi kommet i gang igen her på morgenstunden af. Vi se, hvor længe det gode vejr holder. Solen skinner lige nu. Men det betyder ikke, at det skinner resten af dagen. Men ja, så må vi se, hvor meget vi når, og vi håber da, vi kan få alle 200 hektar, men det ser ikke sådan ud, for de har da malt lidt regn til i dag. Og det går sgu ikke, for det er sgu allerede for næsten for vådt i forvejen. Direkte fra græsmarken over til kornmarken nu. Nu skal vi i gang med at høste, så kan min far lige køre fra ved græsset. Jeg tænker lige, at vi kunne prøve at få med, når man starter sådan en svin her. Og alle lige. Det larmer ikke særlig meget. Men vi kan jo lige køre hen og tanke det, der er i vognen. Og selvom skærmen ikke er startet, så kan man faktisk godt begynde at køre. Bare prøv ikke at dreje i grenene.
Godt. Så når man har ikke har nogen gas på, kan man lige tænde værket her. Lige præcis med to omgang her, så det er perfekt.